Hello. Bonjour, je m'appelle Caroline. Nej, det har godt ikke. Hej, jeg hedder Karolina, og jeg er fransk og norsk. Caroline, hun er vores SoMe Ingvang. Nej, det skal nok ikke udtale, når jeg ikke kan sige det. Caroline, hun er vores SoMe-ekspert. Hun hjælper jo vores kunder med at få budskaberne ud. Hun kommer altid med sådan en god energi. Hun er også ret sjov. Hun er meget kreativ og meget idérig. Det nyder vi både godt af internt i vores markedsføring her i firmaet, men vores kunder nyder også af, at der er en person her, som kan komme ind og være med til at løfte opgaven. Hun har rigtig godt sådan gå på mod. Hun springer ligesom bare ud i opgaverne. Og selvfølgelig også sørge for at eksekvere opslagene og komme med andre kreative indspark til, hvad skal kunden ellers gøre på SoMe-indsatsen. Skal jeg snakke mere? Nej.